Så alle sammen, og velkommen til denne video. Jeg sidder klokken, hvad er den ikke? Hvad er klokken? Klokken er 2 om morgenen eller natten, eller hvordan man kan sige. Men vi sidder simpelthen her, og jeg har ikke lagt en video i rigtig lang tid. Og det er simpelthen fordi, at jeg har simpelthen ikke, hvad kan man sige, ikke overgået det, men jeg har simpelthen ikke lige haft tid til det. Så ja, her sidder vi ellers bare med mit keyboard, vi sidder gamer, et stykke tid. Og jeg har for eksempel lige fået Overwatch, som jeg sidder og spiller noget med sammen med Nikke. Det er mega fedt spil. Ja. Men det er sgu derfor, at jeg har ikke sådan rigtig haft tid, og vi har da fået noget fra til sommerferien, og sådan, jeg lige skal nå at lave færdig og sådan noget. Men jeg tror i hvert fald, at jeg kan få en vlog nede fra ferien. Jeg skal på ferie på tirsdag. Og ja, der skal jeg på ferie til Bulgarien. Men ja, der vil der komme en vlog dernede fra. Men jeg vil egentlig ikke redigere noget i den her video, men jeg vil også bare sige tak fordi I så med. Håber I bliver ved med at følge med på den her kanal. Og vi ses i næste video. Hej hej.